Jamen, mit navn er Sten Nielsen, og jeg arbejder på Forest Technology, og jeg har arbejdet med laserteknologi i mere end 30 år. Og laserteknologi omfatter jo alt fra laserskæring, svejsning, overfladebehandling og mange andre ting, som vi har haft lup på i de rigtig mange år, der er gået. Den seneste installation og nye og specielle ved den installation, der står her bag ved mig i dag, det er, at den kan håndtere nogle rigtig store og tunge emner i forhold til det, vi kalder additive manufacturing og 3D-print. Og med store emner, der snakker vi jo altså om ganske meterlange emner, og de kan veje op til flere tons. Og der kan vi altså lave 3D-printede produkter, og vi kan renovere gamle komponenter, så de bliver nye igen. Og vi ser meget frem til at komme i gang med det udstyr her. I forhold til 3D-print kan man sige, at adskiller sig i forhold til de mere konventionelle 3D-printmaskiner, at det som sagt kan lave nogle store emner, og det går relativt hurtigt. De mere konventionelle 3D-printmaskiner er jo lavet til at fremstille ganske små komponenter, og er fremstillingstiderne er ganske lange. Og her har vi så valgt at gå i en retning af at lave store komponenter, men med relativt høj hastighed.